I den her video der vil jeg vise, hvordan vi starter op på belægningen, og hvordan vi monterer belægningen på Zipper Jacket fra Petit Knit. Jeg har allerede strikket den ene her, så I kan se, hvordan den skal se ud. Og jeg har strikket den i venstre side, hvor at vi har hvilende masker siddende her, så den er ret nem at starte op på. Og så har jeg bare strikket det antal pinde, som jeg også har her på min jakke, så at det hele kommer til at passe sammen. Og et lille tip, det er, at når du har lukket af hernede, så efterlad lige en god lang ende, fordi hvis nu, at du har talt lidt forkert, så kan du altså lige tilføje 1 eller 2 pinde hernede, hvis du har brug for det. Men nu vil jeg starte op i den anden side, hvor vi jo ikke har nogen hvilende masker, men til gengæld så har vi sådan en opslagskant her, fra vi slog 6 masker op. Og hvis vi lige skal tælle dem, så ligger de som omvendte V'er, fordi vi har strikket i den her retning. Så der ligger 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og det er altså i de 6 masker, at jeg skal samle op. Og hvis du undrer dig over, at min opslagskant her er meget tydelig, så er det fordi, at der allerede har siddet en belægning her, og jeg havde lidt problemer med at læse opskriften. Men det kan jo ske for os alle sammen. Så jeg vil samle op her igen, hvor I kan se, at jeg allerede har samlet op i min opslagskant. Så jeg går bare ind her i opslagskanten på enden af masken her, og samler en maske op. Så har jeg 6 masker på pinden, og det er så dem, jeg skal strikke frem og tilbage over. Og den glatstrikkede side af den her belægning skal vende ind mod jakkens vrangside. Så når jeg vender rundt her, så skal jeg altså starte med en pind vrang. Og når jeg så vender rundt her, så er jeg tilbage på den side, der kommer til at vende ind mod jakkens vrangside. Så her der strikker jeg ret. Så nu vil jeg fortsætte med at strikke frem og tilbage over de her 6 masker, indtil at jeg har det samme antal pinde på den her belægning, som jeg har herude på min jakke hele vejen ned. Når du skal montere sådan en belægning her, så er det altså noget, der godt lige kan koste et par forsøg at få lagt helt rigtigt. Men det vi skal nu, det er, at vi skal sy vores belægning fast herude i den her side, så vi får sådan et hulrum her til at lægge vores lynlås ind i. Og jeg har trådet en nål, og det har jeg bare gjort med en tråd mohair, som er den mohair, jeg har brugt til jakken, som ligger dobbelt. Og det er simpelthen bare den, jeg vil bruge til at sy min belægning fast med. Men først så vil jeg gøre mit bedste for, at den her belægning kommer til at ligge rigtigt i første forsøg. Så jeg starter herude i siden og sørger for, at de her kanter her på jakke og belægning bliver foldet pænt ud og flugter hinanden fuldstændig, så det bliver flot, når jeg syr lynlåsen i. Så holder jeg lige fast på det, og så kigger jeg herover og sørger for, at belægningen ligger fladt og pænt. Og så kigger jeg på mine vrangmasker herover. Og når man kigger på dem, så har vi jo både nogle, der sådan vender opad, og nogle, der buer nedad her. Og i sådan en række her, der vender alle buerne opad, hvis vi går ind her i den her række, og hvis vi går ind i rækken ved siden af, så vender de nedad. Og det er sådan set ikke vigtigt, om du syr i en, hvor at buen buer opad eller nedad. Det er bare meget smart lige at holde øje med, hvad for en man starter i, fordi så er det altså nemmere at sikre sig, at man bliver i samme række, når man ved, om man kigger efter buer, der vender opad eller nedad. Så nu vil jeg tjekke her, hvad der ligger ved siden af min række, min belægning her. Og der synes jeg, at der ligger en pæn række her af buer, der vender nedad her, hvor den ligger fuldstændig foldet
ud min belægning. Så jeg vil simpelthen starte i den række her. Så nu vil jeg gå ind i en af dem, der vender nedad, ud for den første maske, jeg har herover, og så går jeg ind under bue og ind under maske. Og så skal jeg blive i samme række af de her buer. Så nu har jeg lige syet, hvis vi lige hiver lidt ud igennem denne her. I kan se, at tråden kommer der. Så nu skal jeg have fat i den bue, der peger nedad, som ligger op over den. Det er altså denne her. Og så går jeg ind under næste maske herover. Og ind og tjekke mine buer her, syede den der. Jeg har en bue her op over, der også vender nedad, så den er i samme række. Og næste maske herover. Og sådan vil jeg simpelthen bare fortsætte hele vejen ned her. Og når jeg lige har syet lidt her i starten, så tjekker jeg altså lige, jeg syr lige lidt længere, end jeg tjekker. Så tjekker jeg lige, at det her, det kommer til at ligge pænt. Og hvis det ikke gør, hvis jeg har fået sat den fast lidt for langt inden eller ude, så må jeg lige pille op og prøve at placere den lidt bedre.